andet. Velkommen. At Cassiopeia hun kan se sæson 4. Episode Marathon 14. Marathon UFC efterhånden. Hvad? I sidste episode, der døde det blå hold, eller det aquablå hold, vores farvevenner. Var der aquablå hold døde. Bare lidt lysere. Så nu er vi nede på, at der er fire hold igen. Der er Mathias Danmark på grønt hold, så er Dudex Grip om jeg på det blå hold. Og Topper, Bisse og Jule på det gule hold, og Benjamin og Kasper på det røde hold. Så det skal nok gå godt. Håber vi. Okay, jeg løber lige hurtigt over på på den anden side af den her ja, når vi er episode 11. Wow. Det er ret, jeg er ret sikker på, at vi er sådan på 11 eller sådan et eller andet. Og prøv at se Benjamin og Per. Hvad? Gigi, og der var også lige Jule, han kom til at slå ham. Oh yeah, vi er så meget. Vi har så stor en fordel. Ja, det er kun Mathias og Jule er tilbage. Ja, skal vi ikke bare wreck dem altså? Nej, vent lidt, hallo. Hvis nu vi, hvad hedder det, nej, vi venter lidt, skal vi ikke det? Jeg er med 0-0 nu. Er du ved 0? Fuck, du er gået langt, Julex, det var dumt. Why not just wait a minute? Men der er ikke nogen. Vi har ikke særlig meget liv. Nej, men der er ikke nogen. Griber du med? Kom over til 0-0. Lad episode 11 være sidste episode. Ja. Ja, jeg skriver bare 0-0, guys. Er det ikke bare det? Jo, 0-0. Den jeg kan have mest tvivl med, det er nok Mathias Danmark. Ja. Okay, dreng, jeg er klar nu også. Dreng, hvor er I henne? Jeg kan se 0-0. Altså, jeg står sådan... Det er mig. Kom. Ja. Der er ikke nogen med 0-0. Jamen, det går... skal ikke bare skrive via i 0-0. Der vil jeg ikke helt. Der vil jeg bare skrive næsten. Det. Bare skrive. Jeg står ved 0-0 nu. Grip eller Judex, det kan du også lige gøre. Er du med, Grip? Ja. Yep. Jeg har ikke nogen bue, bare lige så ved det efterlod. Jeg havde ikke nogen pige, så jeg tænkte for det. Den havde næsten ingen durability. Ja, okay. Okay, jeg kan se dig. Hvem er det? Jeg kan se jer begge to, godt. Altså, hvor er du henne? Du jeg er oppe på et bjerg. Ja, du er derovre. Er du derovre? Ja. Jeg står bare og scouter nedover. Jeg er lidt bange for, hvis der kommer nogen bagfra. Jeg kigger lige over det her bjerg. Nej, hallo, vi er her begge to nu. Nå. Vi har alle tre nu. Vi har så stor en fordel. Det var derfor, jeg sagde, at vi skulle vente, guys. I stedet for at slå dem, så skulle vi bare vente på, at de slår hinanden ihjel. Og så rykker vi bare. Vi er nok det holder, der kan bedst. Jeg tror, at vi... Ja, vi... burde vi næsten ikke tage de der golden apples og så bare vise, at Nej, vi venter. Skal vi ikke vente? Jo, fordi så får de en overraskelse også. Sådan. Det er måske lidt... Det kunne også være rimelig bad at tage... Til gengæld så får man også det der... Wow, nå, det var bare kongen. Det var bare kongen, så han har været død i lang tid. Ja, yeah, I know. Okay, Mathias Danmark har taget guldæbel. Han er op imod noget fight eller sådan noget nu. Jamen, han er altså også rimelig god til PvP. Og jeg tror de teamer op imod os. Tror du? Det må man godt. Det må man godt. Og altså, I kan I ikke bruge Slash Tell med mit navn for eksempel? Kan man ikke det? Så kan I jo skrive uden de andre, de kan se det. Det er det, jeg har gjort med Anders og Panda og... Det har jeg gjort med Panda og Carlsen. Jo. Og jeg har brugt Slash Tell til. Skal jeg lige prøve? Prøv lige at bruge skrødstræk til, så som 33. Hey, jeg kan se, der kommer en, derude. Hvorude? Den er mig her, den er mig der. Der er en gidsnød her, mig. Se en. Jeg tager en kobbelstum på hotbarn. Jeg har kobbelstum på hotbarn. Jeg kan ikke se nogen. Jeg kunne lige se shadowen af en i flanke også. Så skal jeg bygge en kobbelstum væk, ikke skyldersplatte. Hvis nu de piler. Error. Jeg kunne bare se en eller anden, der var derude. Ja. User disconnected from your channel. Nå. Grip. Ja. Pis. Det er et lortet tidspunkt. Skal jeg prøve at skrive slash tell meget hurtigt? Ja, jeg skal lige fortsætte med Mr. Clip. Nej, jeg er klar. Okay. Han er tilbage. Det er min min mic. Ja, jeg kan godt skrive til dig. Ja, det virker. Jeg kan godt skrive til dig. Ja. Men hvor var det, I sagde, du så den henne mod? Lige frem for mig.
Altså, det kan, han kan lige så godt komme herover. Han har jo ikke en chance, så han tænker nok rimelig... Jeg tror, det var Mathias. Gange, så tror jeg ikke det. Det kan godt være. Det er godt, der er så meget forskel på deres skins. At, Jamen, jeg kunne ikke se det. Jeg kunne bare, I ved, jeg kunne bare se den der hvide shadowbox, der er en player. Ja. Det var der, jeg spottede det på, fordi jeg havde ventet det sekund på 8, fordi at den her texture pack og den computer her, de er ikke særlig gode venner. Ah. Normalt på den anden computer, jeg kunne køre ventet det på 30 eller sådan noget, nærmest uden at lag. Wow. Men hvad hedder det? Det kan jeg ikke lige her på. Jo, hvor var det, du så dem? Var det sådan lige derovre, hvor der er vand? Lige derovre bagved. Nå, bare derovre. Sådan, I ved, lige der vi stod og snakkede, der kunne jeg bare se noget vidt ud af øjenkrogen. Så skyndte jeg mig at kigge derovre og hoppe, og så kan jeg bare se det. De kan lige så godt komme den anden vej fra. Ja. Jeg er med de flinke, og de prøver på et eller andet. Du er dum. Nej, er du? Drenge. Ja? Jeg tror, måske der er en hende på bjerget derovre. Det her bjerg. Altså, mod... mod syd. Ja, der er en 100p, der er en der om bagved. Der er en her om bagved. Her, kom her. Herover ved mig. Opad. Der er en her om bagved. Jamen, der er ikke lige herinde over. Jo, der er en lige derovre, ja. Men det er jo sgu da også det, jeg sagde lige før, mand. Det er nedfloden. Nå, der. Nedfloden lige oppe i bjerget. Kan I ikke se det? Det er Jules. Skal vi bare tage ham? Han er ret sikker på, det er Jules. Vi kan godt se ham. Jeg kan ikke se ham. Jamen, han har skjult sig. Han er bare lige nede i vandet. Kan du se lige rundt om hjørnet nu? Hvis du kigger rundt om hjørnet nu. Ja, jeg kan se ham. Pas på, at han buer garanteret efter os. Ja. Lad være med at lade, som om vi har set ham. Jeg holder altså også lige øje med Mathias, det kan være han kommer og sådan, det kan være de har snakket sammen. Vi er nødt til at følge sammen, vi er nødt til at følge sig her. Du har ret. Vi er nødt til at følge sig, grib, vent lige 2 sekunder, vi skal lige med os. Ja, jeg er med nu i hvert fald. Men vi er nødt til at holde øje for alle vinkler her, fordi, hvad hedder det, vi er på en ørkenbiom. Det var garanteret Jules, jeg så for. Løbet. Det var garanteret, ja, han har ikke en chance, han kan ikke blive ved med at holde det her tilbage. Nej. Altså, det er ham, der bad om action, ikke også? Jeg løber med jer. Det er nok det sikreste. Hvad hedder det? Det var ham, der bedre om action, så må han fandme også gøre noget for det. Oj, fuck, jeg mistede. Jeg fik lige fall damage. Jeg kunne jeg godt se. Det var ikke heldigt, det der. Okay, pas på her. Men hvor blev han af? Jeg prøver at scoute ud over det hele. Det kan godt være, han bare minede sig ned et sted. Det er ikke til at vide. Det er svært at mine sig ned et sted med sand. Der er godt nok en ravine derovre, jo. Det er lige derfor, det kunne være så... godt for mig at myre sig ned. Ja, der er sand her. Det er det, man tænker ikke, at han kan myre sig ned, og så kan han alligevel. Ja, selvfølgelig. Skal vi ikke gå længere, skal vi ikke gå lidt tilbage mod nogen, så må de komme over, hvis de vil fight. Eller så må de være nogle tøsede players. Nu kan jeg godt mærke, at nu kommer adrenalin igen i børs. Aha. We can do this, guys. Vi vinder 100 penge. Ja, men vi skal stadig ikke bare sådan satse. Vi skal stadig spille logisk. Ja, selvfølgelig. Ja. Men vi har en meget, meget stor chance. Vi har et kæmpe fordel i og med, at vi har 3, og de har kun 1 hver. Men det er stadig ikke til at vide, om de timer. Jeg tvivler på det. Tror du virkelig? Ja, så skal de jo alligevel dræbe hinanden til sidst. Så går det Kasper 20. Grip. Ypære. Hvad? Fypære. Hvad? PRT-pære, så over til os. Ja. Går det Kasper til Jul. Han har lige været oppe ved dig, og så i Jul. Kan du se det? Hvordan er du det? Ja, jeg er OP, det kan jeg se. Nå, så du kan se sådan, at de flyver rundt. Jeg kan se, når andre operators, de bruger commands. Nå. Mm. Men det kan I ikke. Det kan I heller ikke normalt. I kan heller ikke se, når OP's, de bruger commands på Ever PvP. Nej. Nej, det kan jeg nemlig. Okay. Hvad... Nå, grib du derop. Vi skal egentlig holde lidt øje med, hvor... Prøv lige at overveje, hvor mange der scouter lige nu. Vi skal bare alle sammen. Vi skal holde af med Mathias. Der er 10 minutter tilbage i episoden. Det er en utrolig spændende episode, det her. Mm-hmm. Vi har set en. Dump. One versus free.
Altså, Jule, du bad om action, eller hvis du vil have action, ellers, altså, hvis det er 1 mod 3 til sidst, så, hvad hedder det, det er altså, man, altså, vi kæmper jo ikke en mod ham, bare for at være fair. Det gør man ligesom ikke. Det tror jeg altså også godt selv, han ved. Drenge, jeg kan bare mærke, det går, eller det bliver godt, det her. Aha. Men jeg kan ikke men det lide, kan altså også godt komme til at tage noget tid, tror jeg. Det kan godt, vi kan godt komme op på en 3-14 episode. Ja. Det skal nok blive godt, det skulle være anden dag. Vores, de bliver bare sådan nogle mega lange nogen. Mhm. Skal man ikke, får man æble af akasje? Nej, det gør ikke. Åh, oh, han er akasje, han er Nej, lad være. Tror du, nej, men jeg kigger bare lige her. Han troller dig. Tror du virkelig? Det er også ja, Jule, det er lidt svært at vide med Jule. Han kunne godt trolle dig. Kunne han godt finde på det? Jeg tror godt. Jeg kender ikke Jule så du, godt igen. Vi kan lige så godt rende derhen, som vi kan blive stående her. Ja, grip. Det kan være, han har lavet en trap eller andet. Kom, drenge, jeg tager til Acacia. Vi piger bare til, så jeg kommer. Skavt lige bagved, og så holder jeg øje bagved. Ja, det gør jeg. Så bliver overrun, eller overrun af ham. Det bliver det her er også, at vi er simpelthen så åben overfor det hele. Det er derfor, jeg kan bedre lige at være i en forest, fordi der kunne man lave den Benjamin og Kasper lavede, da de skjulte sig for os tidligere. Ja. Jeg blev klokken. Det blev bare, den er bare halv. Den er bare 0.38. Jeg kan godt lide, at jeg være træt. Jo, han er herovre. Kom her. Han er her. Seriøst? Han er her. Ja, han er her. Tag ham. Ja, han er her. Kom med. Og han har ikke engang set os, tror jeg. Han har ikke engang set os. Fuck, det er dumt. Jo, nu har han. Så han har han. Ja, nu har han. Er I med? Ja. Wow, du er tæt på at ramme mig der. Du ramte forret i stedet for. På ham, drenge. Hvis du lige passer på med at boo, så kan jeg se, om jeg kan tage ham. Han løber bare lige ud. Bare løb, dreng. Løb, jeg kommer. Løb, og scout bagud og til siden og ja, sådan. Ja, det gør I. Jeg går på ham her. Ja. Gjorde han i vand? Nej, gjorde han ikke. Gjorde han lige hurtigt. Vi skulle lige over noget vand. Åh! GG! Hit der. Bare pas på, at du ikke rammer mig, okay? Eller bare pas på, at du ikke rammer mig, okay, dreng? Ja, vi prøver. Oh yes. Wow, ramte jeg så ikke den. Et liv, drenge. I kan godt. Nej, han er for langt væk til, at jeg kan ramme ham lige nu. Jeg kan næsten ramme ham. Med svær eller nej, du har ikke nogen bue. Ja, yes. Godt. Der. Han har diamonds. 10 out of 10. Han havde 9 guld, drenge. Han havde 3 diamonds, drenge. Godt. Og en diamond pickaxe, så der er en jungle. Jeg kan godt forstå, at han kigger efter æbler. Med efficiency og unbreaking. Åh, så bare Mathias, vi mangler. Åh, oh, prøv lige over, hvis han vandt. Det ville fandme være epic for hans video. Wow, han havde en power 3 bue. Jamen, Mathias han har ikke svaret i meget lang tid. Hallo drenge. Jeg har en Protection 2 chestplate. Vil du have den, Jens? Ja, det vil jeg meget gerne. Havde han masser af guld, eller hvad? Han havde 8 guld, så jeg laver lige et æble. Prøv at se, jeg sagde, det var smart at finde æbler. Man mangler altid æbler. Drenge, jeg tror altså, jeg bare spiser et æble nu. Fordi jeg spiste ikke mit andet æble, og jeg er altså ret low. Jeg har to, Er det ikke okay? Jeg har 2 lavaspande. Jo, det er fint. Jeg burde, altså vi kunne næsten så godt alle sammen bare næsten æde det. Kan vi ikke det? Altså jeg gør det, fordi at jeg har lavet. Okay, har du gjorde det også, eller hvad, Julix? Hvad? Nej, jeg har i stedet, hvor mange har jeg så æbler? Hold Mathias svarer ikke. Nej. Eller hvem har æbler? Jeg tror bare, han spiller, Jeg har golden apple. Drenge, han havde et sharpness 3 diamantsvær. Jeg har sharpness 1 diamantsvær. Han havde også en efficiency unbreaking diamond pickaxe. Altså er der en, der vil have sharpness 3 jernsvær, det er bedre? Jeg skader 8,25. Det gør jeg også. Den skader 9,75. Så beholder du den, Gør. Ja, du beholder den. Nå, jeg har en, der er bedre, jeg har en, der kan skade 10,75. Jeg har altså 3 diamonds. Okay, så tager jeg dem. Det er den der. Hallo, det der, det er svært. Eller, det er drenge, næsten havde overhovedet ikke brugt. Drenge, er der nogen, der har XP? Sådan meget XP. Jeg har 1. Jeg har 13. Okay, sæt de her to sammen. Han havde en hat, der matchede min. Okay, men jeg har bare ikke lige plads i mit inventory, jeg skal lige have noget ord, jeg har. Burde vi løbe tilbage til 0-0? Eller så selv, jeg sagde jo, at Jule han er simpelthen så fjollet nogle gange. Ja, okay, Mathias svarer bare slet ikke. Det nej, ikke. Men jeg tror bare, at han virkelig koncentrerer sig omkring. Altså, han kan godt se nu, at han har noget konkurrence. Tror jeg. Okay, drenge, det her det er en episk afslutning på det hele, tror jeg. Jeg håber ikke, vi skal ud i for mange afsnit. Der er 5 minutter tilbage i den her episode. Eller en, der vil have en power 2 bue. Ellers tak, jeg rammer ikke skid. Vil du ikke gøre mere? Grip. Det er fordi, jeg har en power 3 bue. Hallo, drenge, går vi ikke bare tilbage til 0-0? Jeg er på vej. Jo. Nå,
Nå, jeg, dreng, jeg spiser altså det ene æble nu. Kom nu bare, I har vundet. I kommer. Hvor er du henne, mand? Han må være 0-0. Han er ved 0-0. Dias vinder easy. Han har mega meget liv. Okay, drenge, vær opmærksom på, at hvis han står ved 0-0, så er det os, der er de svage. Ja. Fordi så har han, så har han mulighed for at se os på lang afstand, selvom jeg godt ved, at vi også kan se ham på lang afstand, men stadigvæk. Okay, vi skal så se bare... Burde vi ikke tage ham fra alle sider, næsten? Vi kan ikke tage ham fra alle sider, det er kun tage ham fra tre sider. Nej, det vil jeg næsten ikke sige. Nej, det er bedre at stå sammen med ham. Alle sider jeg kan også se ham, tror jeg. Nej, det var en dead push. Lol, jeg forvekslede det med en dead push. Jamen, Mathias, sig, hvor du er henne. Det er jo sjovt, han, altså... Det ved jeg ikke, jeg kommer til at trykke på det nogle gange, når jeg skal ramme. Han vil jo 100% ikke fortælle det. Jamen, hvorfor siger han så, kom nu bare, I vinder jo, altså... Kom nu bare, I har vundet. Så please sig, hvor du er, mand. Ja, vi har på siden 0-0. Nu er vi ved 0-0, hvis den... Der er ingen grund til at trække det mere ud. Nej, men prøv lige at overveje hans taktik. Han siger, kom nu bare, jeg har vundet. Så er det jo klart, så tror vi, at han er ved 0-0, så løber vi det over. Det er han ikke. Ikke en skid, han er ved 0-0. Vi er ved 0-0. Nej, vi er. Jo, vi er. Nej, vi er. Du se ham, hvis han er ved 0-0. Det er jo ikke sikkert, hvis han croucher. Okay, 0-0. Jeg tror ikke, han er ved 0-0. Det er 100p, han ikke er ved 0-0. Det er lige om på det bjerg der. Nej, 0-0, det er lige her, hvor jeg er. Hvor henne er du, Julek, du er der? Jamen, han er lige... Prøv at kigge ned i jorden, det kan være, han er en grotte. Nej. Han er her ikke. Prøv lige, drenge. Øjeblik. Skal vi løbe op igen? Nej, det lød bare som om der var en cave. Han har ikke speed. Okay, han er på vej. Okay, det er noget andet. Ej, okay, han skal jo heller ikke. Alligevel, altså Per, han... Det var det måske lidt... Oh shit, jeg skal lige have noget at spise. I like that food. Food is good in Minecraft. Jeg synes, der er et eller andet snart. Vi kom fra Nord, gjorde vi ikke? Ja, vi skal næsten NBA i ham. Nej, vi skal fucking ikke. Hvorfor ikke? Tar, altså så meget liv han har i forhold til os. What? Okay, drenge. Er vi heroppe alle sammen? Hvor er I? Altså, vi kom fra Nord, ikke? Og vi har ikke set skyggen af Mathias. Nej, det kan godt være, at det var ham, jeg så, der var lonely på et tidspunkt. Han kan altså godt rigge os, han har pænt OP til PvP, skal vi lige huske. Ja, lige præcis. Ja, han er ret god, det kan man også selvfølgelig an på, hvor godt gear han er og sådan noget, altså. Surt show. Jeg har altså lidt på fornemmelsen, at han kommer fra syd. Hvor lang tid er han tilbage i episoden? 1 minut. Ja, vi kan ikke nå det at se. Hvis det sluttede med, at han bare kom løbende. Det kunne være så episk, at han sluttede med, at han bare kommer løbende, og så bare slår ham ihjel. Lige en 20 minutter. Bare lad os, om jeg har ham bare sådan. Jeg kommer. Fra hans side af, så kan det være mere episk, hvis hans flækkede også. Ja, det var fucking fedt. Altså, det var fucking fedt, hvis han flækkede. Jeg tror ikke, han kan flække os tre sammen, tror jeg det. Nej, plus vi også har golden apples alle tre. Han kommer! Ned for Det var alligevel utroligt. Tag golden apple. Golden apple. Okay, drenge, på ham. Skal jeg bare gå mod ham, eller hvad? Ja, jeg kommer mod ham. Fuck, han ramte mig. Han har ikke ramt mig endnu. Ej, fuck, undskyld. Der var en af jer, der ramte mig der. Det var mig. Jeg ramte ham. Bare flæk ham. Jeg går. Bowspammer. Fuck. Fuck, han er... Nej. Jeg er død. Jeg er nede.
Tiden er lige gået. Bare kør den videre. Bare kør den videre. Kom så grab. Kan man godt TP, selvom man er... Nu. Jeg dør. Jeg tager min grip. Sådan grip. GG drenge. GG drenge. Damn, ej, han spillede eddermame også godt. Damn. Fuck, der er mange ice, der bare løber, ligger spredt rundt. Fuck, det er godt, det der, drenge. Fuck, det er godt. Sådan, det er vildt, det der. Skal vi gå ind i den anden chat nu? Lad os hoppe ned til de andre. Ja. Okay.